her projekt det er nomineret i kategorien erhverv. Det er en arbejdsplads, det er en retsbygning, og derfor så har vi synes, at det var interessant at kigge på det her, som ved nogle elegante greb egentlig er blevet til en super moderne arbejdsplads. De store udfordringer med den her bygning, det har været at få implementeret sikkerhed, indeklima, akustik, og så naturligvis bygningsreglementets normale krav. Og alt det er puttet ind i en eksisterende struktur, hvor man nærmest ikke kan se nogen af de ting, vi har lavet. Al ventilation, teknik er trukket i gamle indliggende kanaler. Vi har rigtig meget træværk ude i den store, flotte læsesal her. Og der er der nogle af stederne, hvor der har været nogle skader på enkelte dele. Og der har vi taget nogle nye materialer og inkorporeret sammen med de gamle. Og så for at kunne give det den patina, som det gamle træ havde, har det fået en spritbejser og så efterfølge en oliering. Man har været ret tydelig med, hvornår man tilfører noget nyt. Det kan man særligt se i de her bogreoler. Og jeg gør sådan her, fordi det er jo egentlig ikke bøger, men nogle reoler, som man har brugt til at skjule installationer inde bagved, og hvor man sådan lidt på kunstnerisk vis har lavet nogle træbogrygge, der illuderer, at her har der været bogreoler. Det her meget, meget flotte loft, som er inde i læsesalen, eller oprindeligt var det lavet med limfarve, og det har vi selvfølgelig også lavet i renoveringsprojektet her. Men måden, vi har været nødt til at lave det på, det er, at man har lavet et kæmpe stort stillads ind i læsesalen herinde, og så har vi lavet et stort badekar ovenpå og vasket al den her limfarve ned. Og så har vi så malet det igen med pensel for at være sikker på at kunne komme ordentligt ind i alle de flotte udskæringer i gipsenhop. Retssalene, som der er to af i bygningen, er etableret i gavlene. Og den eneste ændring i retssalen i forhold til mødelokalerne er, at her har vi valgt at lægge et trægulv i hele rummet, da den oprindelige struktur med riste ikke rigtig gav nogen mening i de her rum. Så har vi haft de her støbejernsriste, som også ligger igennem alle tre etager i bygningen her. Og der var det sådan, at oprindeligt så havde man et stort varmeovn, der stod ved siden af bygningen, som man har blæst varme ind under hele erhvervsarkivet, og så har man fået det lodret op igennem nogle store skakte. Og de skakte, de har så ført varme ud både i toppen af bygningen, og de har også gjort det i bunden af bygningen. Og det har gjort, at alle de bøger, der stod herinde, har haft et super klima, og der har været en god ventilation. At der har Kampmann, han tegnede det her byggeri, der har han jo sådan ladet sig inspirere af, at det skulle være den her arkivbygning. Og hvis man kigger op på facaden, så kan man se, at helt op, hvor facaden møder taget, der ligger der simpelthen sådan en masse bogruller, altså papirruller, som egentlig afslutter facaden, og hvor der så øverst sidder en ugle.